Det er lidt sjovt, sådan falde, ikke? Gør det. Ja, så der, så op og ned. Ikke ryste for helvede. Op og ned. Det er perfekt. Okay, klar. Ned med hovedet. Eller det bestemmer du skulle selv. Nej, okay, fjern lige puden. Fjern lige puden. Og så hold dig oppe. Så der. Ja, perfekt. I gang. Vent. Nej, okay. Nej, hallo. Daniel, du lå så godt. Nu må du lægge dig i knæbeposition igen. Er du klar over mærket der? Man kan ikke se det der, så jeg filmer ned i gulvet. Jeg synes, det var meget godt. Skal vi ikke have en Nej, der er små børn! Det er lige meget. Fortsæt. De skal alligevel lære dig om det. Det er så fedt. Nej, det er lige meget. De skal alligevel lære det.